Jamen, jeg er uddannet specialpædagog. Og udover det, så må man nok sige, at jeg er god til børn med specielle behov. Blandt andet det drejer sig om alkoholindtagelse. Hvilke stoffer skal man springe ud i? Hvad for nogen skal man springe stille og roligt ud i? Og ja, diverse. Altså færdigopdragelse, der skal egentlig aldrig rigtig på mig. Men så kom jeg til stykket til sidst, at du fik en unge selv, ikke også, som jeg kom til at slå ihjel. Jeg druknede den i rævepis. Fandt en ordentlig følt rævepis. Putter baby'en der i, det var sgu ikke så godt. Jeg vidste ikke sådan, at man kunne drukke den i rævepis. Det vidste jeg sgu ikke. Men det er en anden snak. Jeg har også, fordi vi skal snakke om noget helt andet. Og du er umiddelbart klar, hvad det drejer sig om. Det drejer sig simpelthen om diverse. Børn og stoffer, det er godt. Det er spændende. Det er sjovt at lege med derhjemme, når man har selv haft børn og stoffer. Nej. Jo. Nej. Tag nu flere stoffer. Det er det, skal til. For at overleve den her groteske verden, vi lever i. Altså, man kan sige meget forskelligt om forskellige stoffer, men det er sådan noget som heroin og heroin, crack, og så noget rygecoke, freebase, og så er der forskellige andre ting her. Det skal man bare sørge for, at verden prøver det hjemme første gang. Og så give dem lidt ekstra, så de ikke bliver bange, hvis de får en overdosis, når de kommer ud i verden. Så sådan de er klar over, hvad det føles at være sådan helt ude at ski. Syre, glem at sige syre. Start med at få noget syre i børnenes morgenmad. Det er pisse sjovt. Det ser så mærkeligt ud, når de bliver bange om børnene der. Så stikker man bare lige en kniv i hånden på dem. Så vågner de op på den her hus der, så ligger de helt stille og slapper af. Og hvis det ikke virker, så kan man give sådan en fat blow med en ordentlig gang sort nedfald eller sådan noget. Det er rigtig godt. Ja, det tror jeg, det er det. Ud at springe ud i Stockholm der. Ja, ud i lortet for satan der. Ja, det tror jeg faktisk, det var det. For langt ude, mand.